julekalender, når jeg står ud af min seng. Når vi spiser morgenmad, så har vi altid vores kalenderlys tændt. Og det er allerede nede på 3, så der er 21 dage til juleaften. Tænk på alt det, der skal ske, før det bliver juleaften. Jeg glæder mig, fordi det er jul. jeg er så spændt, fordi det er jul. jeg kan mærke så mange følelser, fordi det er jul. Jeg har lavet en perlekæde, og den vil jeg give til min mor. Og købt en ridder med hjelm og lanse, den er til min store bror. Kalenderlyset, det er nede på 12, så der er under 2 uger til juleaften. Nu er min havregrød blevet kold, fordi jeg tænker på juleaften. Jeg glæder mig, fordi det er jul. jeg er så spændt, fordi det er jul. jeg kan mærke så mange følelser, fordi det er jul. Vi har bygget julelandskab med gran og vat og nisser på ski, og købt smukke billedrammer, hvor vi sætter engle i. Kalenderlyset, det er nede på 18, så nu er der kun 6 dage til juleaften. Jeg ligger og tænker om natten på, hvad jeg får i gave juleaften. Jeg glæder mig, fordi det er jul. jeg er så spændt, fordi det er jul. jeg kan mærke så mange følelser, fordi det er jul. Min mor og far har købt gaver og gemt dem ned i en sæk. Den risengrød, vi satte op til nissen, ved I hvad? Den er så allerede væk. Nu er lyset næsten helt brændt ned, men der er stadig 4 dage til juleaften. Far siger, at det har sneet, så måske er der sne juleaften. Jeg glæder mig, fordi det er jul. jeg er så spændt, fordi det er jul. jeg kan mærke så mange følelser. Jeg glæder mig, fordi det er jul. jeg er